Elias, kan jeg se. Ja! Scorer KKS til 1-1 med nummer 10, Anne-Dorthe Aagaard. Ja! Scoring til 3-1 med nummer 10 for KKS, Anne-Dorthe Aagaard. Og så har vi årets spiller på Ågørsholdet. Du er en spiller, som altid er frisk til at påtage dig nye opgaver, og du er holdets skyld. For du er holdets skyld. I sæsonens løb har du spillet på alle pladser og har gjort det godt. Du vil gerne vide med det i næste sæson. Årets spiller 11-12 er Anne-Dorthe Aagaard. Og så giver vi lige en kæmpe hånd til hele holdet. Og tillykke med sejren på 16-15. Der kan scores mange mål i Ågørskampe. Så har vi en prisoverrækkelse her mellem kampene.